Halløj. Halløj. Velkommen. Jeg går allerede bare i gang, så ser vi. Jeg går rundt her og interviewer forskellige mennesker om, hvad de synes om urten cannabis. Og så er jeg så nået til et af de mest spændende mennesker i hele Danmark overhovedet. Kan man godt sige. Erik Spandmann. Kære venner, det er os, der tænder. Nu kan det være nok med det vanvittige forbud, man har mod nydelse af cannabis. Dette forbud, mine herrer og mine damer, er en forbrydelse mod menneskeheden. Hash har så mange gode egenskaber. Tak. Jamen helt sikkert hørt. Og det er så en mand, der virkelig står ved, hvad han siger. Han har jo i mange, mange år sagt fri cannabis. Jeg har røget siden jeg var 18, og nu er jeg 63. Glad og frisk og klar i hovedet, selvom jeg har røget hver dag. Det har været et supplement til et helvedes liv med krig i Afghanistan og i Pakistan og jeg ved ikke hvad. Havde jeg ikke haft tjal, så havde statsministeren været død i dag. Men jeg ryger tjal, så jeg ikke bliver vanvittig. Sådan er det. Tak. Cannabis, det er rigtig godt for mange ting. Og det kan faktisk helbrede mange ting. For eksempel Migræne, hovedpine, stress, Alzheimers, senildemens. Alt det kan du undgå ved at ryge en lille sjov pive ind imellem. Du kan jo se farver, og du kan smile, og du kan grine. Og sidst, men ikke mindst, du kan elske. Et godt knald på en god pive, det er lykken. Hvorfor er det forbudt? Er det nogle fjolter, der har vedtaget forbuddet? Og der må vi svare et tordnende ja. Det er fjolser. Men nu kan de lave det om, og afgifterne på hash, det kan gå til hjemmehjælp i hele Danmark, så der ikke er flere ensomme gamle pensionister, der sidder og græder sammen med deres kanariefugl. Alt det kan hashen gøre. Tag det roligt, politikere. Frigiv det. Sig, at nu er tiden inde. Ellers kan vi jo lave en folkeafstemning om fri hash. Der er jo virkelig mange, der går ind for fri hash, viser forskellige opinionsmålinger. Så lad os have en afstemning, så kan Folketinget slappe af. Så vil jeg gerne sige et par venlige ord til Christiania. Christiania, okay. Ja. Christiania er et dejligt sted, hvor du kan prøve dig selv af. Og du kan opleve stor glæde på Christiania, og det modsatte stor skuffelse. Men jeg har en glæde på Christiania, for jeg kender en pusherbåd med fede mennesker, og dem vil jeg gerne hilse på her fra min lejlighed ned til gaden, og det er den udmærkede hashbåd ved Woodstock, der hedder Deluxe. Hej venner, bliv ved med den gode stil. Sælg os hasen rimeligt, og lad os ryge os raske og glade. Vi skulle kigge lidt på dine bøger, Erik, fordi der er jo rigtig mange bøger her i lejligheden. Jo, tak. Og det er jo bøger af et vist intellektuelt tilsnit, kan man godt sige. Ja. Jeg har det sådan, at får jeg en bog i hånden, så bliver jeg nysgerrig. Er det en dårlig bog, jeg har, så smider jeg den i Amagerforbrændingen og brænder den. Så derfor kan du tage en hvilken som helst bog i mine mange boghylder. Tag den frem, og du får noget med forstand i. For der er jo ikke noget galt i at tænke og overveje, være grundig og undres. Det er der måske enkelte hasrygere, der har glemt. Husk det nu. Tænk jer om at være glad. Her er så bøgerne. Nej, der er mange bøger. Der er dejligt mange bøger. I må endelig læse noget mere. Husk, når I kommer i fængsel og tager et bibliotek med, ikke?
Nå ja, hvis folk sidder inden for cannabis, så er det jo meget godt, hvis de har sådan et bibliotek her med. Så skal de have sådan et bibliotek, så de kan tage en fri uddannelse, mens de spiller. Det var helt vildt. Ja, jeg skal lige se en gang. Men ved det, hvad er så? Der står et eller andet med has der. Står der ikke noget med has? Står der nu? Jo. Hvad står der? Midt i en hastid. Ja. Nej, hvor spændende. Det er denne her, ikke? Fordi det er en glad mand. Det er en opdagelsesrejsende Karl Eskelund, som pludselig en dag kommer til Danmark og opdager hele hasmiljøet, som blomstrede på det tidspunkt. Og En flot tegning. ja, en der sidder og ryger på en lille ø med et træ. Og nogle pipfugle, der sikkert gerne ville ryge med. Men der står om det sjove hasmiljø af hippier, som de kalder sig, ikke? Jo, det foregår vist her på Christianshavn, er det ikke rigtigt? Jo, det gør. Hvor vi er nu. Den handler om hasmiljøet. Ej, hvor spændende. Og Karl Eskelund blev så begejstret for hasmiljøet, at han aldrig havde set noget lignende. Selvom han havde rejst jorden rundt. Jeg har sådan et sjovt billede derhjemme fra en avis, hvor han sidder uden tøj på i Thylejren med en pive og siger, at det er først nu, jeg lever livet, efter jeg opdagede Thylejren og cannabis. Det var lige før Christiania. Ja. Så kom, ikke? Så... Det er jo fantastisk, at han sådan skildrer et stærkt miljø. Ja, vi læser så op, at det foregår så i 1967, og det er jo så sjovt nok her på Christianshavn, hvor vi sidder i dag. Og der har så åbenbart været et miljø af galarfolk, som det bliver kaldt her. Så står der her: Når jeg er med galarfolket, har jeg tit en underlig fornemmelse af, at de lever uden for vores tid. Det blev understreget, da jeg ved en sammenkomst på Christianshavn spurgte, hvor mange klokken var. Skønt der var over en halv snes mennesker til stede, havde ingen af dem uger på. Og det er også fedt, ikke? Det er sådan Jo. op i røv med tiden, altså. Ja, og arbejde, og sådan skide være med det. I den næste stue sad en lysskægget ung mand i perserdragt, mutters alene og så ud af vinduet. Han rystede på hovedet, da jeg spurgte, om han vidste, hvad klokken var. Jeg gik nu hen bag ved ham for at se, hvad der optog ham så meget derude i natten. Det var Frelserkirkens illuminerende tårn, der rejste sig over tagene. Jamen, der er jo ure på kirketårnet, udbrød jeg leende. Ja, det er der også, svarede han og tilføjede. Tænk, hvor har det gået længe. Det er galarfolk. Ja. Så skal jeg lige se en gang, der står mere her. Ja, så sidder han og så fortæller om, hvordan det er, når de så ryger, ikke? Så er her en beskrivelse her. Hos galarfolkene sidder man på gulvet. Der er gerne dækket med tæpper. Der bruges som regel kun levende lys, og der er næsten altid friske blomster. Røgen fra røgelsespinden snor sig gerne til værs, og på væggene hænger farvestrålende billeder af orientalske guder og hellige mænd. Der er noget ved galarfolkene, der minder mig om de tidlige kristne. I stedet for i hemmelighed at indtage nadveren, ryger de en pibe sammen. Ligesom de kristne lever de i frygt for myndighederne. Der har vi den igen, og det var i 67, den er nøjagtigt det samme som i dag, ikke? Hvor det måske nærmest er værre i dag, efter man har indført nul-tolerancen, der forhøjer straffen for at have cannabis. Totalt latterligt. Nå, så står der et muligt, så kan jeg lige læse her. Ingen af de galarfolk, jeg kender, nærer det ringeste ønske om at ændre samfundet med vold. Der har vi den igen, det med vold. Mm-hmm. Ikke vold. En sådan tanke er imod hele deres indstilling, for i deres øjne er kun de forandringer, der finder sted inde i menneskene, af virkelig betydning. Ja, men det var Karl Eskelund midt i en hastid. Ja.